A video called Huge UFO Over India Filmed from Airplane Window shows a UFO filmed from an airplane window. It's not shaped like a flying saucer because that's just what they'd want you to think, and after floating peacefully for a few seconds, it descends and disappears under the canopy of clouds. When I first saw this, to the tracked motion of the clouds. When he animates a mask to create the illusion of the ship disappearing into the clouds, he discovers a mistake. The clouds were tracked at the wrong depth, causing the ship to slide unrealistically. But that's okay. He knows that the audience won't notice or care. Their desire to believe the UFO is real will automatically... Er jeg den eneste, der føler, at medier tager deres ansvar for givet? Medier, som providerer nyheder, som kan ændre og skabe nye holdninger. Men det er essentielt, at de her nyheder er sande. For det påvirker ikke kun dig, din vennekreds, men det påvirker også globalt. I de seneste par år er medierne blevet endnu vigtigere, da vi alle sammen går rundt med dem i lommen. Og hvis de her nyheder bevidst ikke er sande, kan det gå hen og blive manipulering i lommen. You are fake news, sir. Ja. En nyhed er ikke bare en nyhed. Der går utrolig meget arbejde af til at lave en nyhed. Man skal både lave manuskript, og man skal også have flere forskellige kameraer. Og alt i alt er det en kæmpe stor reduktion, der går ind for at lave et stort nyhed. Derfor har folk generelt skabt rigtig meget tillid til de her nyhedskilder. Vi vil nu undersøge, om nyhedskilderne selv føler, at de har et stort ansvar. Nøj, hvor har medierne ændret sig meget. Lige nu står jeg i USA i år 1895. Come and buy! This is the newest news! Jamen se der, en god gammel avisdreng. President Cleveland convicted of fooling around. Come and read! Vent, det er det story, husker jeg ikke. Måske brugte de også andre taktikker dengang. Det minder faktisk om god journalistik. Cleveland convicted for fooling around. Ja, god journalistik. Oprindeligt engelsk ord, som stammer tilbage fra 1890'erne. I 1898 drog Cuba i krig mod Spanien med USA. Igennem forløbet op til krigen var der to meget kendte avisudgivere i New York. En af dem var Joseph Pulitzer fra New York World, og den anden var William Randolph fra New York Journal. Der var altså denne rivaler. Det så ud til, at Randolph var et skridt foran, da hans tegneserie The Yellow Kid gav store indtjeninger. Men da Cuba prøvede krigen, gav Randolph og Pulitzer sig til at skrive artikler. Mange af titlerne var manipuleret til USA's gavn. God journalistik er altså en artikel med lidt eller ingen veldokumenterede oplysninger, men i stedet fokuserer de på iøjnefaldende overskrifter for at sælge eksemplarer. Jeg hedder Bo Nordstrøm Vejle, og jeg er uddannet fra Roskilde Universitet i journalistik og fransk, og har været journalist siden 2008. Vi kommunikerer igennem vores avis, Metro Express, den her gratisavis, som kommer ud på stationer og busstopsteder og alle mulige steder, forskellige steder i landet. Så kommunikerer vi via vores hjemmeside, som hedder mx.dk, og så kommunikerer vi meget igennem sociale medier, hvor Facebook især er en stor spiller. Altså, hvordan sælger I en nyhed? Det kommer lidt an på, hvilken slags historie det er. Hvis det er en meget, meget seriøs nyhed, så bliver den måske solgt mere straight, og det vil sige, at man forklarer måske mere, hvad historien er i selve rubrikken, som er det overskriften hedder. Hvis det er en historie, som kræver lidt mere, har lidt flere lag end kun måske nogle tal eller en stigning i en eller anden en eller anden tendens, jamen så kan det være, at man sælger den ved at tease en lille smule. Det er også det, som hedder baiting. Og det er der jo mange, der gør på nettet, og det gør vi også. Ligesom for at lokke læseren ind. Ikke for at fortælle noget forkert, men måske bare lokke dem til at læse og klikke på historien. Når medier fortæller en historie, som ikke er sand, hvordan påvirker det så befolkningen? Det påvirker befolkningen på en rigtig dårlig måde. Og det er klart, at hvis jo flere falske historier, der er i omløb, jo mere forvirring og uro og utryghed kan det skabe. Den anden dag, der havde vi faktisk en historie om Johanne Schmidt-Nielsen, som er tidligere politisk ordfører i Enhedslisten. Hun blev erklæret død på en dansk nyhedsside, og det var hun jo ikke. Altså, vi snakkede med hende, og hun havde det fint,
Synes også både det var altså lige del sjovt og lige del ubehageligt, ikke? Men det er jo sådan nogle nyheder, som folk måske læser dem, og så tror de det er rigtigt, uden at være kritisk overfor, om hvorvidt det er sandt eller ej. Og der er desværre man ser desværre, at især i udlandet er der sket en rigtig stor stigning i antallet af sådan nogle fake news, som man også kalder det. Så det er helt sikkert noget, som vi kommer sikkert til at se meget mere til herhjemme, og det er også et problem, som vi skal forholde os til. Okay. I forhold til det her magtbegreb, det er selvfølgelig svært at 100% at pinpointe, hvilken magt medierne har. Der er ikke nogen tvivl om, at medierne har meget, meget stor indflydelse på f.eks. den politiske hverdag herhjemme. Der er et sted, medierne påvirker rigtig meget, og det er Folketinget. Folketinget styrer vores samfund og repræsenterer vores holdninger. Medierne fungerer som en vagthund. Det er en af pressens opgaver at fungere som befolkningens øjne og ører og holde opsyn med, at politikerne lever op til deres ansvar og holder det, de har lovet. Politikere, rådgivere og journalister indgår altså i et kredsløb, hvor alle er afhængige af hinanden, og hvor alle har stor indflydelse på, hvilke historier vi kan se, høre og læse hver eneste dag. Det er klart. Medierne har indflydelse, medierne har også magt, om du vil. Men den er heller ikke ubetinget. Den er heller ikke uendelig, den der magt. Men magten er også vigtig at værne om på en eller anden måde. Forstår mig ret, ikke? Det kan godt være, at medierne har ekstremt meget magt, men derfor er det også utrolig vigtigt, at medierne passer på og er fair og er kritiske over for alle sider og lytter til alle sider af en sag, sådan så at man får en korrekt udlægning af virkeligheden. For hvis man misbruger magt og indflydelse, så kan det gå rigtig galt. Og det skal medierne i hvert fald ikke gøre. Lad os tage et eksempel fra jeres verden. For eksempel sådan noget som, det er nok mere din verden, HPV-vaccinen for eksempel, som handler om den her vaccine, som piger får tilbudt, så de ikke får HPV, og som jo så kan i senere stadie, i værste tilfælde, give livmoderhalskræft. Meget, meget alvorlig sygdom. Den debat kørte helt ekstremt på sociale medier, hvilket har betydet, at antallet af piger, som bliver vaccineret, er dumpet helt vildt. Fordi folk er bange for bivirkninger. Det kan der selvfølgelig være rapporter, der mener det ene eller det andet om, men Sundhedsstyrelsen herhjemme og alle myndigheder mener ikke, der er nogen sammenhæng mellem bivirkningerne og den vaccine. Alligevel så er antallet af piger, som bliver vaccineret, faldet helt vildt. Og det er jo fordi debatten, følelserne på sociale medier har fået lov til at vinde. Det kan man selvfølgelig mene om, hvad man har lyst til. Jeg går ikke ind i, om det er rigtigt eller forkert at få en HPV-vaccine. Det er ikke min opgave. Men det fortæller bare noget om, at myndighederne mener én ting, men almindelige mennesker mener noget andet. Myndighederne var ikke engang til stede. Altså, vi har en situation, hvor Sundhedsstyrelsen ikke er på Facebook og informerer folk der. Og derfor så kan Sundhedsstyrelsen jo stå og råbe og skrige op om, at hvordan kan det være, at folk ikke lader deres børn HPV-vaccinere. Det mener vi er det rigtige at gøre, men folk fravælger det. Men der kører en kæmpe debat på sociale medier, hvor myndighederne ikke er til stede. Så kan man sige, så der er sådan helt... Og det betyder også, at systemet er jo ikke nødvendigvis gearet til det. I gamle dage var det jo sådan, at tv eller radio eller aviserne lavede en historie, så gik man ind og spurgte en myndighed, som så gav en sandheden eller fakta, og så videregav man det. Ifølge Sundhedsstyrelsen er der ikke noget problem med det her. Sådan er det ikke længere. I dag bliver der stillet ekstremt mange flere kritiske spørgsmål, og man kan også diskutere, om der også er en vis... at den der autoritetstro måske også er forsvundet en lille bitte smule. Og der er det ofte, at opfattelsen, man hører også nogle gange politikere sige for eksempel, nej, men det er ikke min opfattelse. Men det står jo her. Altså, det fakta er jo, at det er sådan og sådan og sådan. Ja, men det er ikke min opfattelse. Og det er desværre en uheldig tendens til, at det er meget opfattelser og følelser, der afgør ting, og ikke så meget fakta. Hvorfor giver de her falske nyheder? Jeg tror, det handler meget om... Jeg ved, at der er et økonomisk aspekt i det. Der er penge at tjene på det her, fordi jo flere views og hits du får på forskellige historier, jo mere kan du generere måske annoncekroner og interesse for din hjemmeside. Jeg bliver lige nødt til at afbryde. Mange borgere har svært ved at forstå, hvordan Facebook-medier og medier på hjemmesider genererer penge. Det er primært annoteringer. Du ved, de der irriterende ting, der popper op, hver gang du sidder og læser, eller fylder begge kanter af dine sider, hver gang du læser en artikel, eller reklamen, der popper op før en YouTube-video. Alt sammen annoteringer. Så før næste gang, hvor jeg hører dig brokke over den irriterende reklame, der hopper frem, skal du tænke på, at uden dem vil du sandsynligvis ikke kunne se, læse eller høre det, du nu gør. Og som Bo så fint beskrev før. Baiting. Og det er der jo mange, der gør på nettet, og det gør vi også. Ligesom for at lokke læseren ind. Ikke for at fortælle noget forkert, men måske bare lokke dem til at læse og klikke på historien. Det er derfor, der i stigende grad bliver skabt bait i titler, så det ligesom kan få dig ind på artiklen, fordi det er sådan, at de tjener penge ved hjælp af annoteringer.
Altså, der er jo et sandt bombardement af nyheder på nettet hver evig eneste dag. Vi bliver simpelthen bombarderet fra alle sider med alt muligt. Det er svært at forholde sig til, og derfor tror jeg, at det er ekstremt vigtigt, at de mere etablerede medier bliver bedre til at give et fundament for at forstå, og giver en perspektivering, som folk også kan forstå. Og derfor så er mediernes rolle og DR's rolle vanvittigt vigtig stadig. Vi skal bare lære at blive bedre til at formidle det. Det må være slutningen på min rejse. Det har været super interessant at høre mediernes egne og offernes holdninger på mine bekymringer. Jeg tror nu, jeg har dannet min endelige teori på en mulig forandring. Hvis vi ser blot 10 år tilbage, var gul journalistik ikke så nødvendigt. Jeg tror, det er fordi, man havde en fast nyhedskilde, man abonnerede på. Ligeledes havde nyhedskilderne fast seertal, men avisabonnementer er faldet, og folk har fået flere nyhedskilder at komme til. Dermed mister nyhedskilder deres konstante seertal, og de bliver nødt til at fange så mange seere som muligt med deres overskrifter. Derfor føler jeg, for at være mere kildekritisk, burde du have en fast og troværdig nyhedskilde som abonnement.